Vi skal have testet vores data fra fjederforsøget ind i Graphical Analysis. Og først der åbner vi simpelthen programmet. Første gang man gør det, så skal du står der et lille felt her, hvor der står, at man kan indtaste sin licenskode. Den kopierer man bare fra den link, I har fået, og putter herinde i. Når det er gjort, så skal vi nu i det her tilfælde vælge manuel indtastning, så vi selv kan skrive en tal ind. Så kommer der en graf frem, og der kommer en tabel frem herover. Så her sætter vi vores tal ind. Først der skal vi have massen her på den her. Vi starter med at have, hvis det var 0 gram, så var den så også udstrukket 0 cm. Og vi sætter vores andre tal ind. Vi skriver dem bare ind selv. Jeg har lige snydt lidt og kopierer bare mit tal ind. Sådan, så. Nu er alle tallene skrevet ind. Vi vil gerne lige have givet det her nogle fornuftige navne. Så x-værdien, det var, så trykker jeg her på kolonne-indstillinger. Så skriver jeg her, det var masse af lod. Og enheden, ja, det var et gram. Så tager vi den her. Det var længden af fjederen. Og enheden var i centimeter. Og så siger vi anvend. Så kan vi se, at vores punkter de kommer frem herovre. Nu kunne vi godt tænke os at have få lavet bedste rette linje igennem vores data. Så vi klikker her for neden under Graph Options. Og så skal vi vælge anvend kurvetilpasning. Så kommer der lineær fit frem som den første valgmulighed. Det er den, vi gerne vil. Så siger jeg anvend. Og så har vi fået gjort det. Vi kan lige hive vinduet væk, og så kan vi bedre se, hvordan tingene ser ud. Sådan der. Når vi nu gerne vil have gemt vores graf, så går vi herop for oven. Under den her, hvor der står ingen titel, så siger vi file, eller vi kan trykke på knappen, og så siger vi gem som. Og så kan vi vælge den ind et sted, hvor vi synes, at det er passende. Det kunne være i vores NV mappe sted, så giver vi den et passende navn, og så siger vi gem. Og så er vi færdige.